Det er jo en eller anden form for ekstrem sport, det her. Altså, det er det jo. Og nu har vi jo næsten været i gang i 3 år og blevet forsinket med coronaen. Og det er jo ligesom sådan nogle skuffer, man åbner og lukker. Og så en gang imellem, så har jeg åbnet Fjern og Rosenskuffen og sagt... Fordi det var... det var lige... Det var, så, nå, det var det, vi aftalte for 1,5 år siden. Men det er jo bare at være åben over for præmissen. Og sige, okay, så den aftale, den lavede vi for 1,5 eller 2 år siden, så er det, vi arbejder med. Det kan være, at noget andet ville have været tænkt på en anden måde 2 år senere. Men så er det præmissen. Og andet er jo selvfølgelig også, har haft gavn af, at det har fået lov at ligge og møffe i et år. Og så har man lige tænkt, men måske handler den i virkeligheden om sådan og sådan og sådan, og så kan vi lige dreje på nogle knapper, så vi får handlingen lidt herover. Jeg er opvokset i Svendborg. Jeg flyttede hertil, da jeg var 3 måneder gammel. Så jeg er jo svendborgenser, kan man sige. Og jeg tror også, det er derfor, jeg er blevet spurgt til opgaven. Det er jo sådan en hjemstavnsstolthed også at være en del af det her projekt. Og så gør det jo også, at jeg kender mange af de mennesker, som beskæftiger sig med kultur og foreningslivet hernede. Så jeg kommer ikke fuldstændig frisk ind med toget. Jeg har jo en ballast eller et grundlag hernede. Og så handler det primært faktisk om min forkærlighed og for de her sådan halvkamikaze projekter udenfor. Men lige lovligt mange ubekendte og sådan noget. Som sagt, ekstremsportsdelen af det.